Ja. Så tager du bare stille og roligt. Der var lige en sten der eller andet. Jeg trækker lige op til dig, så kan du gå herop. Så. Er du klar igen? Vi tager pansen der. Hvor er min hand? Kan jeg få den på igen?
fandme sej, du er. Jeg faldt 2 gange. Ja. Hop du bare af. Men jeg skal stadig køre. Ja, selvfølgelig skal du stadig køre. Fordi jeg har ikke kørt så meget. Giv mig en high five på den. Bum. Mega sejt det der, Kalle. Ja. Du giver den gas, og den er altså svær at køre på banen i dag. Ja. Ja, ikke, fordi der er mange knolde. Det er også derfor, du kører. Prøv at kigge på mig. Du kører sådan, fordi der er så mange knolde, så kan det godt være svært at køre på, men du giver den gas. Det er rigtig flot. Hej. Nej, du er lige ved ude at køre. Hvordan synes du selv, det var? Sjov. Var det sjovt at ude at køre? Hvad skete der derude? Jeg faldt 2 gange. Og min handske røg af. Hvad din handske af? Hvem gav den så på? Nej. Tog du den selv på? Ja. Hvor sejt, da. Var du bange derude? Skulle du lige ind og holde en pause? Så du lige kunne få en multitools? Ja. Okay. Synes du, den er svær at køre på banen i dag? Den er også lidt svær, fordi der er mange knolder på. Ja. Okay. Men du giver den gas, og du faldet 2 gange. Okay. Men du bliver kommer hurtigt op og køre igen. Ja. Ja, mega sejt. Du skulle køre den tør, Kalle.